Action. Sådan der. Jeg skal lige øve mig lidt. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt at lave film. Men velkommen til Mob på TV. Jeg er YouTuber John Olsen, og klokken er ved at være 1 nat her. Den er 12:15. Jeg vidste, at det er bare noget, der vil tage evigheder, det her. Jeg er slet ikke færdig med at kopiere de der. Det er kun 100 GB, jeg kopierer. Ind til den her harddisk, som jeg må have. Jeg skulle flytte 360 GB, jeg har flyttet hen på den her. Som også tog 1,5 timer, noget helt vildt lang tid. Og jeg er slet ikke færdig med at uploade det nu her. Det er jo flere timer siden, og den her lavede jeg kl. 8, da jeg vågnede, så klokken er 1 om natten nu. Jeg vidste, at det var bare sådan noget. Den her er lige kommet online lige om lidt. Og så simpelthen min tak for denne uge. Den kommer altså, tager altså 1 time. Før den åbner, fordi jeg downloader, der er stadig en kæmpe update til Windows. Det er jo 8 måneder siden jeg startede det her logo. Og ikke nok med det, så er der simpelthen en video mere, og så er der den her video. Yes, vi kan kalde den her video. Spiser morgenmad klokken 1 om natten. Eller spiser morgenmad klokken 1 mandag nat. Jeg ved ikke, natten mellem søndag og mandag. Hvad er natten, så er det søndag nat. Ja, det må så være søndag nat det her. Det er søndag går, og det er mandag nat nu. Søndag nat, mandag nat. Jamen, mandag nat må være natten efter mandag, det ved jeg ikke, men kan der så søndag nat? Jeg ved ikke, hvad det hedder, natten mellem søndag og mandag. Er det så søndag nat eller mandag nat? Jeg tror, det er søndag nat. Så videoen, den må hedde spiser morgenmad kl. 1 søndag nat. Nej, mandag nat. Nej, det må være mandag nat, for det er mandag nu. Og søndag nat, det var går, jeg kan ikke sige det. Jeg er heller ikke søndag morgen klokken 4, når det er mandag. Ja, det må så være mandag nat. Det ved jeg ikke, det må jeg finde ud af, det ved jeg faktisk ikke. Men det er også lige meget nu, hvad man kalder det. Nej, det er ikke lige meget at vide det. Men jeg har købt jo de der baguetter der til 5 stykker, der jeg simpelthen satte sådan en op. Skal vi lige have til morgenmad her? Det var ikke meningen, at jeg skulle lave sådan en 10 minutters video hver eneste gang, men min video bliver altså lidt lang her. Yes, vi siger, at den her er færdig her. Ej, jeg havde nemlig kun 2 skiver rugbrød tilbage, så jeg vil ikke spise det endnu. Og så jeg har mere rugbrød at fryse, men der kommer jo det der mandag efter, men der kommer lidt mad. Kom med et par rugbrød også, jeg vil ikke gå ind og tøge det her rugbrød op. Og hvad har vi kød her? Yes, har en kæmpe kornet og en bøf. Yes, har faktisk også en værdisatøls. Men lad os hellere gemme det her, fordi jeg får en rigtig lang måned og lidt penge. Lad os få småt den her. Nej, det må så være mandag nat. Klokken 1 mandag nat. Så om et par timer, så er det mandag morgen. Det tror jeg, det hedder om natten mellem søndag og mandag. Det må være mandag nat. Jeg er ikke sikker på det. Det må jeg spørge om. Ja, når det nu er mandag i dag, og så natten mellem tirsdag og tirsdag, så må det være tirsdag nat næste gang. Så ellers kan jeg simpelthen kan jeg ikke forstå det. Yes, den her dejlige lunken. Jeg bruger faktisk et vist stryk, fordi den har altså lige været i ovnen. Så den er altså varm, og så skærer man bare sådan forsigtigt. De kan godt være sådan lidt svampet, så man må lige sådan skære sådan forsigtigt. Eller bliver de sådan fuldkommen mas sammen, så man ikke kan smøre. Hvis man bare maser igennem her, så bliver de altså fuldkommen mast sammen. Så man må lige sådan skære forsigtigt ned. Yes, men det er altså mega, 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 mega lang tid siden. Jeg har lavet det her faktisk måske et år siden. Jeg plejer at købe rigtig mange af de her baguetter her. De
koster altså 4,95 nu for to, men det er stadig 2,5 stykker, men de koster 3,95 før, så de var rigtig billige, og de holder så 2 måneder. Det er sådan noget vakuumpakke, det er altså virkelig noget, de holder sig til 18. februar. Det er virkelig noget, jeg vil anbefale, at man laver med penge, så køb 10 pakker af sådan nogle her, så har man altså 20 banketter. Og køb et par glas syltetøj, honning og 2 bakker smør, så har man simpelthen der også noget buko. Det er der lige pikantost, eller hvad vi lige skal det. Men det ved jeg ikke, nu har jeg åbnet denne her halløj her skinkost. Lad os kun lige have en åben ad gangen. Det holder sig altså også langt til at købe 6 kroner stykke. Yes, lad os få noget smør på. Der kommer også bare, jeg ved godt, kameraet er skævt og alt muligt mærkeligt. Så det eneste, der ikke er skævt her, det er mig. Men at der er sådan ved at være mere styr på det nu, alt det der kopieren rundt og upload og alt det mærkeligt. Det er selvfølgelig ikke det, jeg har lyst til at lave, når jeg vågner kl. 8 søndag aften, når zoom-dronen skal til at flytte. Men det var altså nødvendigt for. Jeg ved godt, det kameraet er pilskævt. Det er makrotele, det her. Og der er ikke noget rigtigt, der virker, men vi fortsætter altså lige. Vi stopper altså ikke med at lave video, fordi der er ikke rigtig noget, der virker. Vi får, det må bare være, som det er nu. Indtil vi får nogle bedre tider på makrotele her. Så der er altså lys fremover, fordi jeg har altså lige betalt. Den der Acer laptop derinde, 372, har jeg simpelthen ekstra om 3-4 uger, plus får jeg 100 ekstra, altså det er 550 ekstra fast, resten til jeg er 68 år gammel. Så det vil jeg altså ikke ødelægge nu, ved at gå ud og stifte mere og købe mere kredit og sådan noget. Jeg har taget den der, jeg har forhøjet min kassekredit med 10.000 december, det ved jeg godt, men jeg havde altså også næsten 0 kroner 11. december. Da jeg betalte alle mine regninger i december, så havde jeg 200 kroner tilbage, og mange penge, der jeg brugt til mad og alt muligt andet. Og jeg havde kviklån og alt muligt, så der er så ikke, der er ikke en eneste krone, der er blevet brugt til øl eller cigaretter. Yes, jeg ser sådan på det. Med den kassekredit, jeg forhøjede i marts sidste måned, eller i december. Det var altså undskyld, jeg ser så tit noget sludder på video, fordi jeg kommer til at sige forkert navne på dato og tal og beløb. Men i december sidste måned sidste år havde jeg min kassekredit med 10.000. Det betyder, at jeg måske har 200 kroner ekstra måned om måneden. Jeg ser sådan på det, at det er jo selvfølgelig skal jeg betale 500 ekstra om måneden, det skal jeg, men de 200 kroner er med renter. Så reelt øger jeg jo mine udgifter med 200 kroner om måneden, fordi jeg får en mere rentebelastning. Det er sådan, jeg ser på det, fordi jeg bliver nødt til at bruge mine penge igen for min kassekredit. Men så det er jo simpelthen så planen, at min økonomi bliver bedre, at jeg ikke skal bruge, når jeg betaler afdrag på min kassekredit. Jeg ikke hver måned, jeg skal til. Det har jeg gjort hele sidste år, har jeg brugt alle penge, der har været til rådighed på min kassekredit hele tiden. Det er klart, jeg har kun betalt renter på min kassekredit. Yes, det er også derfor, jeg hævede mit afdrag, så jeg ikke skal gå 10 år. Ja, men der har simpelthen nogle dejlige baguetter, og vi har simpelthen mælk. Så det er der ikke så dårligt. Men det er så min morgenmad her, som jeg lige om natten her. Yes. Ja, jeg vil tage den her hånden her, der er ikke plads til den. Yes. Åh, vi skal lige have et glas mælk. Ja, godmorgen her på Mokko TV. Mandag er kl. 1. Vi
Jeg vil være vågen og frisk på en ny dag her. Men det er altså lidt sent. Jeg har ikke tænkt mig at optage video hele natten. Det kan godt være, der kommer nogle videoer om nogle timer. Kom et eller andet der. Oha, den er lang video. Kort. Godnat og så godt. Godmorgen herfra og kort.